Nogle af de ting, som vi har fundet, det er jo dels udseendet af ham. Man kan jo se, at han er velbevaret hår. Det er jo rødfarvet, det er jo formentlig som følge af opholdet i mosen. Da han blev fundet, der havde han skæg, og det var sådan cirka 1,5 centimeter langt. Vi ved godt i retsmedicinen, at efter døden, så skrumper huden lidt, og det er ligesom, at man skæg, som det bliver lidt tydeligere. Men selvom man tager hensyn til en vis skrumpning, så må han have haft skæg på det tidspunkt, og vi ved jo også lidt om, hvor hurtigt skæg det gror. Så han har da nok haft et cirka 3 uger gammelt skæg, da han døde. Vi ved også, at man ikke har kunnet se nogen behåring omkring kønsorganerne og i armhulerne, men det kan jo skyldes, at de hår de er faldet af efter døden i mosen, og man ikke har kunnet finde dem. Willy Munch undersøgte jo liget grundigt og havde ham vendt på det tidspunkt, og det kan man ikke gøre nu. Men det kan man ved hjælp af CT-scanning kan man faktisk få et indblik i det, der vender nedad nu. Og det har vi altså også brugt til at revurdere læsionerne. Der er specielt på halsen en meget stor læsion. Den går næsten fra øre til øre og meget højt på halsen. Og den går ind over strubehovedet. Og man kan faktisk se, og det gjorde Willy Munch også, at strubelåget er velbevaret, og det har man også kunnet se ved endoskopiske undersøgelser nu, så man faktisk kan se lidt ned i hans luftrør. Snittet det er så dybt, at det går helt igennem til rygsøjlen, og hvor Munch påviste en læsion af dit bånd, der ligger på forsiden af rygsøjlen. Det snit må også have skåret de store pulsårer og blodårer over på halsen, og de har skåret spiserør og spæld fuldstændig igennem. Så det er altså en meget stor læsion. Vi interesserer os selvfølgelig for, om det er en læsion, der er opstået i levende live. Og det her kan vi ikke se på et moseliv, for vi kan ikke se, om der er blødning i omgivelserne nu. Så helt udelukker det er opstået efter døden, kan man selvfølgelig ikke, men det mest sandsynlige er, at det er en stor læsion, der er bibragt ham i levende livet. Vi har set efter andre læsioner, og på obduktionstidspunktet i 1952 havde man set, der var en deformering af kraniet, og røntgenbilleder viste, at der var et brud, eller man mente, der var et brud. Det har vi haft mulighed for at revurdere på de nye røntgenoptagelser og specielt CT-scanningerne. Og der kan man se, at det reelt ikke er et kraniebrud, men der er en deformering af kraniet. Det er trykket noget ind, og det er formentlig som følger opholdet i mosen. Så det var dog en af de ting, man kunne ændre ved de nye undersøgelser. Af læsioner i øvrigt, der bemærkede man også allerede dengang, at han havde et brud i det venstre underben. Og det var faktisk et åbent brud. Det blev også røntgenfotograferet og CT-scannet igen, og det er vanskeligt at vurdere, men det er et skråbrud, og det er sådan et, man jo typisk ser ved direkte traume mod området. Det er også et sted, der er meget forandret som følge af opholdet i mosen, og derfor er det ret svært at vurdere. Vi vurderede dengang, at det nok mest sandsynligt var opstået i levende live, men man må fortsat sige, at det kan også være opstået i mosen, som følge af de tryk og lignende, der har været der. Vi har set ham grundigt efter, om der skulle være andre læsioner, stik, ar osv. Det har vi ikke kunnet finde for ham. Vi kan se, at hans hænder for eksempel er meget velbevaret. Hans negle er lige så pæne, og man har faktisk dengang kunnet foretage et, eller aftage hans fingeraftryk. Så det viser altså, hvor velbevaret moseligene er.
de indre organer, der ikke noget tilbage af, det vil sige, det er der altså alligevel, fordi man kan se på CT-scanningen og også på røntgenbillederne, at han stadigvæk har en hjerne. Den er ganske vist meget skrumpet, og man har selvfølgelig ikke på nuværende tidspunkt mulighed for at se, om der har været lesioner, og man kan heller ikke se, om der har været sygdomsforandringer i hjernen. De øvrige organer har man som sagt ikke kunne bedømme, om der har været sygdomsforandringer i, fordi de er så medtagende. Man har ment, der var lidt forandring, lidt slidgigt ved rygsøjlen. Det er et ganske almindeligt fund, så det siger heller ikke så meget. Så det har formentlig jo været en mand, som har været ganske rask på det tidspunkt, hvor han døde.